Hej og velkommen til en ny dag. I dag skal jeg være sammen med The Danes endnu en gang. Og igen, så ved jeg ikke, hvad jeg skal. Jeg tror, det bliver lidt vildere end sidste gang. Jeg tror, jeg bliver mere udfordret i dag. Men jeg ved faktisk ikke. Jeg har ikke sådan rigtig nogen fornemmelse om, hvad det er, vi skal. Hvis I ikke så, hvad vi lavede sidste gang, så var vi ude i sådan en vindtunnel-agtig, hvor man, ja, der kommer vind med flere hundrede kilometer i timen. 200 kilometer i timen, tror jeg, det er. Og så bliver man skudt op, og så er det ligesom følelse, man flyver. Lidt ligesom et skydive. Og så skulle vi boks imens, hvilket var, ja, det var crazy. Så hvis I ikke har set den video, så synes jeg, kan se den. Så jeg venter egentlig bare på, at de kommer her, og så skal vi egentlig bare ud og lave noget, som jeg ikke ved, hvad er. Så er vi kommet frem til et sted, jeg ikke ved, hvor er. Men hvad er det, vi skal, boys? Er du klar? Åh, nej. Til endnu en omgang. Skal vi fægte? Vi skal eddermame fægte. Fuck, det her, det er en core, og jeg kommer til at stikke det ned med den her. Nå. Er du klar til det? Ja, for fanden da. Se, vi har hørt, at det skulle være en af verdens absolut hårdeste sportsgrene, det her. Ej, og det er rigtigt. Og der er jo et Vlogception lige nu, det er mega fedt. To kameraer. De laver også vlog herfra, så gå ind og give dem lidt kærlighed. Fedt, men vi skal fægte. Yes. Og det kommer til at være mega, og for helvede skarm på den her. Nice, skarp. Den er skarp. Og det bliver fuldstændig sindssygt, det her. Så har vi fyret noget opvarmning og lidt teknik, og nu skal vi have lidt tøj på, lidt handsker og en frak. Det er faktisk utroligt teknisk, altså med virkelig nogle forskellige teknikker, som I også kan se på klippene. Det er faktisk rigtig, rigtig svært, men ja, nu må vi bare prøve at se, hvordan det bliver. Hvad laver du? Det skal man, når man udfordrer. Så har vi fået tøj på og det hele. Ej, det syrede det her. Nu er vi klar, nu skal vi lige lave nogle forskellige ting her. De skal stikke hinanden i hovedet nu. Det kan godt være, at den er sådan hård ind, den her. Fuck, det bliver hjernedødt. Og husk nu, afstand af jeres ven. Gå ikke ind i en situation, før I er sikre på, at I rent faktisk føler, at I kan vinde. Første fem. Fægterne præb hinanden. Forsvaret op, Sofus. Ikke træk ryggen tilbage, så skal det heller være benene, der går. Rigtig med modangreb, så snart at Anis trækker sig tilbage, så angriber vi igen. Du peger ikke på, du peger ned i bunden, Sofus. Holdt! 1-0 til Niels. Han ramte dig på holdet. Yes! Hvor mange er der? Til dig. Det er aggressivitet, Sofus. Ja, holdt! 2-0. Du gjorde det fuldstændig rigtigt. Dit andet angreb, så havde du ikke armen strukket før, så du løb faktisk ind i hans våben. Rigtigt, der var du selv på. Strejfede jakken, man kunne høre det. Et til strejk på ham. Armen op, Sofus. Armen oppe. Hold! 3-0. Så har jeg taget den første kamp. Desværre tabte jeg. 5-1. Det var rigtig, rigtig svært, men sjovt. Nu skal de to kæmpe, og vi kører en turnering, hvor vi kæmper mod hinanden. Så ja, det er faktisk hårdere, fordi at, som han sagde, at det er en af de hårdeste sport. Fordi man bliver meget indlukket i forhold til masker og så videre. Men det er skide sjovt. Så er vi færdige, og ja, jeg tabte desværre, men sådan det er jo. Det er virkelig, virkelig hårdt, god cardio, og til jer, der undrer sig, hvordan man måler med point og sådan noget der. Har man faktisk et kabel, der går op i selve fægtestangen, som så går op til en ledning bag her, som man så sætter fast i det kabel, som kører op til den tavle her. Og så kan man så måle det på skærmen der, hvilket er skidesmart, så lige snart man prikker, så måler den også i en lyd og så videre. Men det har været rigtig, rigtig sjovt at skyde hårdt, og det er sgu, det er fedt at prøve. Jeg har aldrig sådan rigtig prøvet det eller set det, så pis fedt, men jeg tænker bare, at jeg vil opdatere lidt senere.
Og folkens, så jeg skal komme på Brøndby Stadion sammen med Niklas Askling. Og vi skal se Brøndby mod Hobro, sidste kamp her sådan i gruppespillet, kan man sige. Og så skal de til det der slutspil. Brøndby ligger rigtig, rigtig godt til. De ligger pt. nummer 1 sammen med Midtjylland. Og så det bliver en spændende kamp. Det hedder 3 point. Så vi skal egentlig bare ud og se noget bold. Det er lækker hver dag skyfrit. Men jeg tror stadig, det er omkring 1 grad, så det er stadig koldt. Men vi har tæpper med, halfterklæde, hele svætteriet. Så lad os komme ud og se lidt lækkert. Sådan. Brøndby vandt 2-1. De scorer i 87. minut til 2-1. Hold kæft, hvor er det lækkert. Brøndby ligger stadig nummer 1, fordi de har bedre målscore end Midtjylland. Så det ser lovende ud. Hold kæft, Brøndby har ikke været så tæt på mesterskab i siden de vandt nærmest i 2005. Jeg vil egentlig bare lave en afslutning nu. Håber virkelig, I nåede det der med fægtning og sådan noget. Hvis vi gerne vil have mere sådan noget med sådan nogle altså, sportsgren og sådan noget, der, så har jeg faktisk en idé til en serie måske. Men hvis I gerne vil have mere sådan noget, så må jeg meget gerne skrive det ned i kommentarfeltet, fordi at jo, jeg fedt, hvis I gad sådan noget, fordi jeg har nemlig en DT-serie, som jeg tænker kunne blive rigtig fed. Derudover næste vlog bliver rimelig crazy, det bliver ret voldsomt faktisk. Altså lad mig sige det sådan, det er noget, der går galt. Så den kan I glæde til, fordi det bliver rimelig crazy. Og derudover så her på torsdag, der smutter jeg til Skotland sammen med Niklas endelig igen. Vores fly blev aflyst her. Så vi tager afsted her på torsdag, hvilket jeg glæder mig sindssygt meget til. Så yes, der kommer en masse indhold her de næste uge i hvert fald. Så det kan I glæde til. Så vi ses, folkens. Ha' det rigtig dejligt. Hej.